Siden 1910 har pølser været en Steff Houlbergs specialitet. Og familien Danmark elsker stadig vores pølser. Der er nemlig masser af kød i. For kun det bedste er godt nok til vores kunder. Kødfyldte pølser fra Steff Houlberg. De fleste vaskemidler fortæller dig, at de er gode. Endnu bedre, men aldrig bedst. Tja, jeg skal sige dig. Ny Radion Mikro er stadig det bedste. Stadig det mest effektive mod både fedtpletter og dårlige lugte. Selv ved lave temperaturer fjerner det nye indhold i Radion Mikro det fedtlag, som binder pletter og forårsager lugt. Ny Radion Mikro nedbryder det fedtede lag, så det fjerner pletter og lugt. Ny Radion Mikro. Bedre end god. Bedre end endnu bedre. Det er stadig det bedste. Alle Beach Boys største hits på ny dobbelt-LP, CD og kassette. Spørg efter The Very Best of Beach Boys. Huset vågner i et helt nyt lys. Så nyt som ny Vim Universal. Strålende rent uden striber, uden polering. En helt ny glans til alle overflader i hjemmet. Fra Vim, Vim Universal. Et nyt skær af renhed. If hot and hot can be cold and soft, and the wide and tender make the dark surrender, have a magnum affair. Ooh, I feel it melt in my way, and I know it's gonna stay. Rich vanilla with dark, thick chocolate. We'll have a magnum affair. Ferien mister pusten i denne her, så kommer vi med denne her. Og så kan du køre videre i denne her. Ring gratis og tegn et Falck abonnement på telefon 80 81 55 55. Det er en god start. Falck har 134 stationer over hele landet, der aldrig holder ferie lukket. Ring nu og tegn et bilabonnement på telefon 80 81 55 55. Det er en god start på ferien. Kan din tandbørste klare et tandlægeeftersyn? Colgates nye kan. Udviklet sammen med danske tandlæger og tandplejere. Den har et ergonomisk greb. Et kompakt hoved. Afrundet børstehår. Og en hals med en nøje udregnet vinkel på 10,5 grader. Så nu er det muligt at nå de bagerste tænder, hvor de fleste tandsygdomme opstår. Colgate tandbørsten giver renere tænder, fordi den kommer steder, hvor ingen tandbørste har været før. Form for maskinopvask. Ny Sun Progress mikropulver er fosfatfri, klorfri, ikke ætsende. Ny Sun Progress fylder så lidt. Så lidt at det halve klarer det hele. Sun Progress giver en blændende ren maskinopvask. Friskhed og skånsomhed, det er bare perfekt. Prøv Sun Progress. Det halve klarer det hele. Tænk, jeg havde helt glemt det. Libres er formet efter kroppen. Det suger, sidder og føles tørt. Libres. Du glemmer, du har det på. One for me.
til Rune. Toppen af nydelse. Når du skal spare op til din pension, så gælder det om at have et forsikringsselskab, der forstår at få pengene til at vokse støt og sikkert. Hos Tryg er det dig, der er hovedpersonen, og det er din tryghed, det handler om. Det er faktisk ikke nogen tilfældighed, at vi hedder Tryg Forsikring.